Hej alle sammen. Velkommen til en lille ny video. I dag har jeg endelig fået tid til at prøve bare lige komme ud og gå en lille tur. Vejret er rimelig okay. Blæser rimelig meget, men hele ideen var simpelthen, at jeg simpelthen ville prøve at tage mit nye DJI Osmo Action 4 med ud. Det skal lige siges, at der er ikke nogen mikrofon anden end den interne mikrofon i kameraet. Så jeg er lidt spændt på, hvordan det egentlig lyder. Også for at se, kan man egentlig bruge det, uden at man har en mikrofon på. Jeg har bestilt en mikrofonadapter, men det er en mikrofonadapter, jeg har bestilt over fra USA af. Det er sådan lidt speciel med den der, fordi der står det i et nyt produkt. Det er noget, der ikke er kommet frem endnu. Kameraet er også stort set lige kommet frem. Men mange af de mikrofonadapter, der var til for eksempel etteren, der kom ud, der blev lavet en mikrofonadapter. Sådan en lille bitte sort klump, du kunne sætte ind i siden. Så kom der jo den der speciale en, som var toeren. Det var sådan en, hvor du kunne samle dem i... Ja, du kunne samle den med selve kameramodul med et batterimodul, eller kameramodul med et skærmmodul. Det var sådan lidt specia. Så jeg har egentlig, jeg har egentlig prøvet at bestille sådan en mikrofonadapter for at se, om jeg ikke kan få lidt bedre lyd ud af det, end den interne, der er i. Jeg kunne godt tænke mig det der DJI, det der trådløse. Men problemet er, at det er rimelig dyrt. Jeg tror, det koster 2.500 eller sådan noget. Og det synes jeg, det er lidt peberet. Nu må vi se. Nu har jeg prøvet at bestille den her adapter. Og så har jeg jo en del forskellige mikrofoner, jeg kan prøve af med det. En af de ting, der jo er med det her, det er, at det skulle være bedre i low light. Lige nu, der har jeg det indstillet på 4K 25. Så har jeg sat det på Rocksteady Plus. Og det gør selvfølgelig også, at det er cropped mere ind. Altså, det er ikke så wide på. Det kan du ikke køre Rocksteady Plus, så kan du vist kun køre Rocksteady. Så jeg har prøvet at køre Rocksteady Plus. Så det svarer egentlig lidt til GoPros Linea, den der var lidt smal, den jeg altid har filmet på selv. Jeg synes lige snart det bliver wide, så er det ikke fordi det er så slemt, men bliver det så ultra wide, så synes jeg at alle tingene begynder at runde i hjørnerne, og det kan jeg personligt ikke særlig godt selv lide. Jeg kan godt se det, hvis du er sportsmand, og du gerne vil have så meget med som muligt, så er det meget fedt. Lige umiddelbart for mit vedkommende, så kan jeg bedst lide det andet her i hvert fald. En af de ting, der jo også er mega fedt ved det her kamera, det er jo, at sådan noget som den her lille fætter her, batteribanken her. Og jeg har købt et ekstra batteri, så nu har jeg 3 batterier i den her, og et i kameraet. Det med, at du bare kan tage den her lille klump med her i lommen, og så har du altså 3 friske batterier. Det synes jeg er mega fedt. Går i det her smukke naturområde her. Og det her naturområde her, det ligger lige, gåben, 3, 4, 5 minutter fra, hvor vi bor, ish. Og så er man altså inde i en skov. Den er ikke kæmpestor, men mega, mega lækkert. I hvert fald så tak, fordi der var så mange, der så min sidste video. Der kom endda nogle nye abonnementer til. Jeg ved ikke, om det var på grund af den, selvfølgelig. Men velkommen til jer nye. Ellers så er det egentlig bare at... Ja. Pointen i dag, det er bare at komme ud lige i naturen en gang. Prøv at teste det. Og så også lige for at prøve at se, hvordan jeg selv ser ud. Om jeg er rimelig tydelig, eller hvad jeg er. Der er nogle forskellige ting, man kan justere ind i det her kamera med... sharpness og sådan nogle ting og sager. Der er mange folk derude, som er meget klogere på alle indstillinger i selve kameraet. Men jeg kører mange af de ting, når jeg gør noget, så kører jeg dem automatisk for eksempel. Altså sådan noget som farverne i kameraet, der kører jeg normalt. Fordi at du kan også køre det der D-log, men så skal jeg sidde og color grade det. Og det har jeg ikke lyst til. Jeg vil meget hellere bare kunne bruge de normale farver, der kommer ud af kameraet. Og så skal det bare spille. Og så er mange af de andre forskellige ting, du kan sætte det på. De er på auto. Noget af det eneste, jeg har været inde og indstille, det er selve exposure. Altså hvor man kan sige, hvor højt kan den gå op i lys. Indtil videre er min anbefaling 3200. 100-3200. Og det er også fordi, der er mange inde på nettet, de siger... Ej, det var da godt nok... Det var godt nok engang en pøllemus, det her. Prøv lige at tage den ind igennem skoven her. Der er mange, der siger, at du godt kan skrue den op på, jeg tror det er 6400. Men jo højere du skruer den op, jo mere grynet er der altså også med din video bagefter. Og det er altså bare noget af det, du ikke kan redde inde i redigeringsprogrammet. Hvis det først er grynet, ja, så er der altså ingen vej tilbage. Er det ikke ved at være home free her, eller hvad? Prøv at gå ud igen. Det er den lortevej, jeg tog, men synes bare, det er meget fedt det der med, at det holder lidt off-road. Fordi så kan vi også se, om det her Rocksteady Plus, det kan noget. Den har jo det her almindelige Rocksteady, og det er egentlig rigtig fint. Der er ikke så meget i det, især når man bare går og vlogger. Men jeg synes, når det kommer til, at du lige nokker den op en gang på Rocksteady Plus, så synes jeg lige, du får det sidste. Men altså noget af det, jeg er rigtig, rigtig spændt på, det er at høre lyden direkte ud af kameraet. Kan det gå, når det blæser? Også fordi nu herinde længe, der skal vi i Legoland, og der er selvfølgelig ting, man tager kameraet med. Også bare for lige, altså
Det var en fed måde for mig at teste lidt på. Hvis jeg kommer hjem i dag, og jeg kan høre på grund af blæsten, at lyden den sokker, så kunne jeg jo godt finde på at tage det med, som jeg ved, der fungerer. Og det er mit GoPro Hero 11, fordi det har jeg i et kamerahus, jeg har mikrofonadapter på, jeg har en lille fin mikrofon med vindhætte på og det hele. Det fungerer for mig. Men hvis det her det fungerer, så det her lille setup med den her, er jo mega mega nemt. Og selvom lyden ikke er 100% det bedste i de her små actionkameraer, så bliver det stadigvæk bedre og bedre, for hver generation, der kommer ud, de får mere og mere styr på at holde lyden lækker og klar, selvom der kommer vindstød. Det er det, det er. Det kan, hverken mere eller mindre. Så man skal selv ligesom stikke en finger i jorden, ikke? Der er masser af muligheder derude for at koble mikrofoner på. Så har man lyst til det, så kan man gøre det. Nu prøver vi at teste det ud. Og så når jeg får en mikrofonadapter og sådan noget en dag, prøver vi at lave en lydtest, hvor at vi kobler den på og tester lyden her. Så prøver vi ligesom at teste de to. Så. Hold da kæft, der faldt ned på en lygtepæl. Der fik jeg eddermame et chok der, mand. Nu er vi ligesom kommet ud i et område, hvor der er noget mere lys. Og lige her om 2 sekunder, så får jeg noget mere lys på mig. Sådan her. En dejlig dag i Danmark. Det er efterår. Træerne begynder at blive smukke brune. Taber bladene. Og ja, det er sådan lidt en tradition at lige at komme ud og gå lidt i den her periode, hvor det stadigvæk er relativt lunt, men ja, det hele er bare så smukt. Det bliver smukkere og smukkere. Og til jer, der følger min kanal, som ser drone på den, jeg skal nok komme ud og lave noget mere dronevideo også. Jeg har været alt for dårlig til at komme ud med den nye drone. Jeg havde jo 2'eren før. Og nu har jeg så fået, eller fik jeg så 3'eren, og har ikke rigtig fået brugt den så meget. En af de ting, jeg synes, der er mega træls med den, og det vender vi lige tilbage til. Nu er der low light test. Altså herinde, der vil GoPro'en jo have sokket big time. Altså virkelig big time. Men på den lille skærm herovre, der føler jeg faktisk, at det er okay. Nå, ud igen. En af de ting, jeg synes, der er lidt træls med den nye. I gamle dage, der var det sådan, der havde jeg sådan en remote controller, og der satte jeg min mobiltelefon i, koblede kabel af siden, og så kørte det egentlig bare det hele. Og der sugede den så også wifi fra mobiltelefonen over i, og hvad hedder det, på den måde havde jeg egentlig GPS-signal, så jeg kunne se på mit lille kort nede i hjørnet af den, hvor jeg var henne. På den nye, der sidder du med en remote controller med indbygget skærm, og det er jo bare den model, jeg har valgt. Og så er der ikke længere det der, altså internetforbindelse. Og når du så kobler den på nettet, og når du så begynder at flyve, så ligesom om, så kobler den af det, og så kan den ikke load kortet. Under normale omstændigheder, måske heller ikke fordi det har det store at sige, men personligt kan jeg jo godt lide på et kort, at jeg kan se, hvorhen jeg flyver. Og det kan jeg bare ikke på samme måde. Det er sådan lidt, det går jeg roder lidt med at finde ud af. Nu må vi se, jeg synes i hvert fald, det er træls. Og jeg kan godt mærke, at når tingene de bliver træls for mit vedkommende, og det er jo bare en lille ting, højst sandsynligvis for mange, men sådan en lille ting som den der, føler jeg har træls. Og det gør, at så føler jeg ikke rigtig, at jeg har styr over det, når jeg er ude. Altså hvis jeg flyver et stykke ud, så vil jeg også godt kunne finde hjem igen. Og selvfølgelig ser jeg det hele for luften af, men hvad nu, hvis du på en eller anden mærkelig måde mister noget forbindelse til den, eller billedet røg, eller et eller andet, så kan du ikke se, hvor du er henne. Og det synes jeg er noget rod. Altså, så... Ja, der skal i hvert fald nok komme noget mere drone. Nu kører vi lige en lowlight-test mere her. Ja. Ikke det bedste i hele verden, men altså. Det kan godt gå. Hvis vi lige satte lidt kameralys på, så kunne det nok godt gå. Ja, nå. Nu er vi lige ved det her lækre sted her. Hvor der er det her vandnåde. Wow, det er nok lige blød her i jorden, mand. Men sidste video, jeg lavede, der jeg havde købt det, der følte jeg ikke, at jeg var ikke så skarp. Jeg var sådan lidt, ikke sløret, men sådan, altså jeg var ikke 100% skarp, ligesom jeg var på GoPro'en. Så det var også sådan lidt mål i dag med at prøve at komme ud, prøve og se, hvordan det egentlig ser ud. Så kommer jeg lige straks ned til vandet snart.
skønt som altid. Lidt højvandet. Der er ikke lige sådan, altså, der er ikke lige lavt til, at man sådan kan gå særlig meget hen i dag, men det blæser godt hernede. Dejligt at komme herned. Se, at der er vand i havet stadigvæk. Nu går vi tilbage igen. Hvis I ikke allerede har abonneret på kanalen her, hvis man kan høre noget, så nede i hjørnet, der er sådan en abonner-knap. Når man har trykket på den, så kommer der en lille klok op. Trykker du på den klok, og du trykker på alle, så bliver du notificeret hver gang, jeg lægger en ny video op inde på YouTube. Det er fuldstændig gratis. Faktisk helt og aldeles gratis. Så ja, kan du lide det, du ser, og har du lyst til at se andre spændende ting, f.eks. ture, det er nok hovedsageligt det, jeg bedst kan lide at lave, når jeg er rundt i Danmark på ture, ferie og sådan nogle ting, så abonner. Jeg vil blive så glad, simpelthen. Og bare lige til info til alle jer, der har fulgt med i mit GoPro-indhold. Jeg er ikke færdig med GoPro overhovedet. Jeg er skuffet over, at det virker som om 12'eren egentlig bare er, ligesom om det er en masse opdateringer, de har lavet til 11'eren. Og jeg føler godt, de kunne have givet os lidt mere. Gør også, at der er rigtig mange, der skifter væk fra det andet til det her. Men jeg kommer aldrig til at sælge mit Hero 11. Det beholder jeg. Det er jeg glad for. Og det kan være, at det bliver skiftet ud med en 12'er tidspunkt. Og det kan også være, at jeg venter til 13'eren. Nu må vi se. Der går kun en år imellem. Så kan jeg gå og lege lidt med det her. Så kan det være, at der kommer en Osmo Action 5, som er endnu federe igen. Så kan det være, at det er den, jeg skal have. Så kan det være, at jeg går fuldstændig væk fra GoPro. Nu må vi se. Jeg kan godt lide at skifte en gang imellem. Være lidt up to date. Det er lidt dyrt, men det er også sjovt.